Hej, det er Finn fra robotudstyr.dk. Jeg har et lille tip, jeg vil dele med jer. Hvis I er kommet til at klippe jeres afgrænsningskabel over til robotplæneklipperen, og plæneklipperen står og søger efter signal, jamen så er der en let måde at finde ud af, hvor brudet er henne. Og den er faktisk også billig, så derfor synes jeg, at den er meget relevant at dele med jer. Så følg med her. Hvis du er kommet til at klippe kabel over, så står laderen og laver et signal om, at der er noget galt. Og nu er det her en Husqvarna. Den står og blinker, og det betyder, at der er et brud på ledningen, altså der er ikke forbindelse hele vejen rundt. Så derfor så skal vi i gang med at finde ud af, hvad der er gået galt. Jeg starter med at pille den ene ledning ud, så der kun er signal fra den anden side og frem. Og hvis man har en fornemmelse af, hvor brudet cirka kan være, så kan man jo med fordel afbryde den ledning, hvor der er længst vej frem til brudet, eller kortest vej fra den der og frem til brudet. Og så kan vi starte vores kabelfejlsøgning. Jeg tager radioen her og tænder den. Og sørger for, at den står på AM. Og når den står på AM, skal den helst stå på den laveste frekvens. I det her tilfælde 522 kHz. Og så skruer jeg op. Man kan høre, at lyden øges, når den kommer forbi kablet. Og på den måde ved man, at der hvor den laver lydudsvinget, det der kabel ligger med signal på. Jeg vil så vise jer, hvordan det lyder, når kablet så lige pludselig ikke er der mere. I det jeg ikke har et kabelbrud i øjeblikket, har jeg sat et andet kabel på med en løs ende, og nu skal vi se, om vi kan finde kabelbruddet på den der, hvor den ender. Så jeg tænder for radioen igen. Og begynder at søge. Jeg hører her, der er der ikke den der støj, der kommer ind over. Så er man lidt tilbage. Så kan vi tydeligt høre støjen komme her. Den bliver svagere her. Så det her kabelbruddet er lavet. Og det er også her kabelen ligger. Så det er meget præcist, og det er meget billigt. Jeg vil sige, sådan en radio som den jeg har der, den har jeg købt i Biltema for 90 kroner. Jeg håber min lille video har hjulpet jer til at finde jeres kabelfejl. Hvis I står og mangler kabler, eller stik, eller kabelsamlere, jamen gå ind på min hjemmeside robotudstyr.dk. Der er altid gode priser, og kvaliteten er fuldstændig i top. Så vi ses derinde, og ellers er I meget velkommen til at kontakte mig på kontakt@robotudstyr.dk. Hej hej.